Hej alle sammen, og i den her video i dag vil jeg gerne vise jer, hvordan I kan overleve så mange runder, som I vil her i Build to Survive the Lava. Okay, så det er måske lidt irriterende, at du har en lille bygning og måske en nybegynder. Okay, jeg er ikke ligefrem nybegynder, men altså, stadig, der er nogle runder, hvor det er mega svært at overleve, også selvom at man har den højeste bygning. Så i dag vil jeg gerne vise jer, hvordan at I kan overleve hver enkelt runde. Okay, vi starter med at gå herover. Kan I se lavaen derovre i horisonten? Eller faktisk ikke horisonten mere. Næsten lige foran mig nu. Løber vi ned i den, og du kan sikkert bare tænke, what the hell, når du ser, hvad der sker. Hov, nu lægger min telefon igen. Undskyld mig, med min wifi er ret dårlig, jeg ved ikke hvad. Okay. Nu, what the hell, hvorfor dør jeg ikke? Nå, men for at være helt i sikkerhed, så skal du ned i det næste lava, som der er lidt foran her. Så når du løber ned i det, så kan du faktisk bare lægge telefonen fra dig og overleve så mange runder, som du vil. Så mange du overhovedet vil. Nu lægger den igen. Pisser på lort. Okay, nå. Men altså, hvis du ikke tror mig, så kan du prøve det, fordi det virker rigtig faktisk. Det er i Build to Survive the Lava, og så kan du faktisk overleve så mange runder, som du vil. Fortæl mig i kommentarerne, om det virker. Så, det var egentlig det, som jeg gerne vil vise dig. Så, hej hej! Vi ses!